Vi skal køre crunches, det vil sige, at vi skal have fat i hele mavemusklen, den lige her. Det, man skal tænke på, når man kører crunches, det er, at brystbenet skal ned til skambenet, så vi ruller os sådan sammen. Så det er maven, vi bruger. Ikke? Så krum jer sammen. Jeg har taget elastikken herop, døranker, og lavet den dobbelt. Tager fat her. Bruger mine fødder ind mod væggen, så jeg ligesom holder mig selv i spænd. Kommer ned. Og kommer op og strækker mavemusklen. Krummer mig sammen igen. Kommer op og strækker. Og ned og krum. Ja tak.